Hej Hans og Monika. Jeg har lavet et dybdegående studie af 2 ting, og jeg håber, I vil se den her undervisning og bede over det, fordi at jeg ved, at det er sandt, det jeg siger. Der er 2 ting, vi skal beskæftige os med, og som jeg godt tænker at give jer en undervisning på. Det ene er helbredelsesteologien, som vi alle sammen, alle brødre og mor og far, har troet på i årevis, som simpelthen ikke holder vand. Den holder bare ikke vand. Og det har jeg tænkt mig at vise. Og så har jeg også tænkt mig at vise igennem Bill Johnsons bog. Jeg vil have vise jer nogle klip, men der er jo ikke nogen af jer, der vil se nogle klip fra hans prædikener. Så jeg har tænkt mig at gennemgå hans bog, Bill Johnson, Komme dit rige, for at vise, at han er en præst, der enten er falsk, det kan jeg ikke rigtig vurdere, om han er falsk, eller om han bare er blevet forført. Det kan jeg ikke lige vurdere. Det synes jeg er svært at vurdere. Men der er ingen tvivl om, at hans undervisning ikke er sand. Og den har jeg tænkt mig at gå virkelig i dybden med nu. Virkelig i dybden med nu, og gå helt ned under den, og vise ud fra hans bog her, at det passer ikke, hvad han siger. Hvis I vil tro på det, så må I lade være, eller så må I... Hvis I ikke vil tro på det, så må I lade være. Men jeg bliver nødt til at undervise det, fordi jeg ved, det er Guds vilje, at jeg siger det her. Og jeg ved, at Betel kommer til at blive langt værre. Det kommer til at blive langt værre. For når vi ser, hvad Bill Johnson underviser i sin bog, og begynder også at se, hvad hans undervisning er, også nu, og hans prædikener med hans profet, om der Chris, så kan vi virkelig begynde at se, hvad der kommer til at blive videre i fremtiden. Jeg har ikke tænkt mig at gå igennem hele bogen. Jeg har tænkt mig at tage nogle essentielle ting fra den her bog. Jeg vil sige, at der er en masse gode ting i bogen. Så på den måde tænker man, der holdt der fast, hvordan i alverden kunne han overhovedet komme til den her tro, når han har sådan en brand for at se folk blive frelst. Men spørgsmålet er, det er det spørgsmål, du sidder tilbage med, når du kigger i den her bog, er, hvor er branden størst? Er det miraklerne, eller er det Guds vilje? Det er det, man spekulerer. Særligt når jeg lige har hørt deres prædiken i Betel for 2 uger siden, hvor Chris underviste om deres fremtidsvisioner for kirken, som passer i fuld overensstemmelse med bogen. Anyway, lad os bare gå til det. Og jeg skal sige en ting, at det som Bill Johnson tror på, det er jo det, alle de andre også tror på. Kenneth Copeland, Benny Hinn, Andrew Womack, det er jo det, de alle sammen forkynder. Og til sin vis også Wolf-direktøren, ikke så meget. Ikke så meget, han forkynder frelsen og siger, at det er det vigtigste, og det er vigtigt. Og vi ser også mange helbredelser ske i Wolf-direktørens tjeneste. Men igen, vi skal fokusere på, hvorfor de her helbredelser sker. Og det er det, vi skal kigge på. Lad os bare kaste os ud i det, så det ikke kommer til at tage for lang tid. Jeg kommer bare til ganske kort at gå igennem det. Og jeg skal sige en ting. Hvis jeg havde læst den her bog alene, så ville jeg nok have siddet med den tanke, at jeg havde tænkt, okay, måske er det bare noget, han har misforstået. Men når man så ser hans tjeneste i kirken, så finder man virkelig ud af, hvad det er, at han tror. Men det står altså også her i bogen. Men jeg skal dog sige, jeg tror, der er nogle af tingene, han har taget ud af bogen. Fordi at han har fundet ud af, at det er forkert. Sådan er det med Bill Johnson. Hver gang han får noget at vide, så erkender han og fjerner det. Men han går ikke ud og siger noget, så du hører ham ikke sige det. Jeg har i hvert fald ikke hørt ham sige det, men det kan godt være, han har. Men anyway, lad os gå igennem bogen. Først så snakker han om, at vi skal være ligesom Jesus. Og han siger her,
Han var 100% Gud, og han valgte at leve med de samme begrænsninger, et menneske står overfor, efter det er blevet løskøbt. Det er rigtigt nok. Men så skriver han underskrev det gang, Jesus blev et forbillede for alle, der ville tage imod invitationen til at konfrontere det umulige i hans navn. What? Der står her, Jesus blev et forbillede for alle, der ville tage imod invitationen til at konfrontere det umulige i Jesu navn. Nej. Jesus tog imod alle, der ville være Guds børn. Ikke at tage imod det umulige i Jesu navn. Han udførte mirakler under et tegn som et menneske med et ret forhold til Gud. Nej, det gjorde han faktisk. Ja, det gjorde han. Men det var ikke noget med et ret forhold til Gud. Der står, alle som tog imod ham, gav han magt til at blive Guds børn. Det er jo det. Det har intet med under at gøre. Så det er det første problem, vi har. Så går vi videre i den her bog. Og det er virkelig vigtigt, at vi fokuserer på de her ting. Og vi skal også lige fokusere på en ting. Når han snakker om mirakler her, for det gør han her. Han udførte mirakler under et tegn som et menneske med et ret forhold til Gud. Så det vil sige, at hvis jeg gør under mirakler og tegn, så har jeg et ret forhold til Gud. Problemet er bare, at jeg kan ikke gøre, hvad Jesus gjorde. Lad os lige få slået fast, hvad Jesus gjorde en gang for alle. For det tror jeg, at folk fuldkommen har glemt. Og det vil jeg gerne lige have slået fast en gang for alle. Lad os gå til Johannes evangeliet, kapitel 21, og læse, hvad Jesus gjorde. Der står her, der er også mange andre ting, Jesus har gjort. Hvis der skulle skrives om dem en for en, tror jeg ikke, at hele verden kunne rumme de bøger, som der måtte skrives. Okay, kan vi lige få slået en ting fast? Jesus er Gud. Jesus er Gud. Beyond doubt. Beyond anything. Jesus er Gud. Men Jesus kom ikke han udførte mirakler og under et tegn som et menneske med et ret forhold til Gud. Nej. Det har jo ikke noget med vores forhold til Gud at gøre. Vi ser i Johannes evangeliet kapitel 1, vers 12. Og det er hele essensen i hans undervisning. Vi ser i Johannes evangeliet kapitel 1, vers 12. Men alle, der tog imod ham, gav ret til at blive Guds børn. Dem, der tror på hans navn, de er ikke født af blod, ikke af køds vilje, ikke af mands vilje, men af Gud. Så han gjorde overhovedet ikke mirakler for det. Han gjorde det for, at vi skulle blive Guds børn. Og det er essensen. Det er simpelthen her, hvor at Bill Johnson fuldkommen går galt i byen. Og det er også det, vi ser i det næste, han skriver, for det er jo, man tænker bare, okay, hvad i verden sker her altså? Her er det normale kristenliv. Det er abnormt for en kristen ikke at længes efter det umulige. Det hører med til vores åndelige DNA at hungre efter umulighederne omkring os bøjer sig for Jesu navn. Nej. Det har intet med Bibelen at gøre. Du finder ikke noget sted, der står, at vi skal hungre efter, at umulighederne bøjer sig for Jesu navn. Du finder, at vi skal gøre Guds vilje. Det er det. Jamen, det er så, at lad os fokusere på, hvad Guds vilje er. Men før vi kan det, så bliver vi nødt til at finde ud af, hvad mener Bill Johnson egentlig? Der står, komme dit rige. Hvad mener Bill Johnson egentlig, at Guds rige er? For det er det, der er hele hovedessensen. Hvis jeg skal have Bill Johnson som min mentor, så bliver jeg nødt til at forstå, hvad mener han, at Guds rige er? Ja, det finder vi også i den her bog. Det står her. Se på ordet kongerige, det er side 37, og kongedømme. Det refererer til kongens autoritet og herredømme. Jesus kom for at tilbyde sin verdens goder til alle. Nej. Og det er en af de kæmpe problemer, Bill Johnson har i sin kirke. Det er, at de tilbyder verdens goder. Chris sagde det lige i en undervisning for 3 uger siden, at vi skal ikke leve efter verden, men vi skal elske verden. Det er det, han siger.
Og Jesus siger direkte det modsatte. Jesus siger direkte det modsatte. Han siger, at vi skal hade verden. Og han kom ikke for at give os himlen eller verdens goder. Han kom for at give os Guds riges goder. Han sagde, omvend jer, for Guds rige er nær. Men det er helt tydeligt, at Bill Johnson forbinder verdens goder med Guds rige. For det skriver han nemlig her. For at tilbyde sin verdens goder til alle, der vil overgive sig til hans herredømme. Hvad er de her verdens goder? Hvad er de verdens goder? Det er verden. Det er litterært verden, han snakker om. Det er verden, han snakker om. Det område, hvor Gud reagerer, det område, hvor intet mangler, det område, der kaldes Guds rige. Så Guds rige er altså, hvor der intet mangler. Men er det virkelig sandt? Ja, det kan vi jo gå hen, fordi Gud taler jo selv om, hvad Guds rige er her på jorden. Så vi kan gå til 2. Korintherbrev, eller til Apostlenes Gerninger, kapitel 9. Apostlenes Gerninger, kapitel 9. Og se, om Bill Johnson virkelig taler sandhed. Og det er lidt ærgerligt, man skal gå igennem det her. For der er mange ting i den der bog, han skriver, og der er også mange ting, han gør, hvor man tænker, men det er da godt nok. For eksempel, han går ud og beder i en New Age-butik, for at folk må blive frelst. Og for Guds... Og det er jo fint nok. Men han har to tiltrækningskræfter, som jeg skal vise. Det ene er længslen efter mirakler. Og den længsel, tror jeg, er større end længslen for at se folk blive frelst. Og det er det, der forfører ham. Men han siger her, at Guds rige er der, hvor der ikke mangler noget. Passer det? Fordi Gud, han snakker selv i sit ord om, hvad Guds rige er. Og det ser vi i Apostlenes Gerninger, kapitel 9, vers 13-16. Ananias svarede, Herre, jeg har hørt, at hvor meget ondt denne mand har gjort mod dine hellige i Jerusalem. Og jeg har en fuldmagt for ypperstepræsterne til at fængsle alle dem, der påkalder dit navn. Men Herren sagde til ham, gå, for han er det redskab, jeg har udvalgt til at bringe mit navn. Det er jo så Guds rige. Det er Guds rige. For alt skal sammenfættes Kristus. Så det er Guds rige. Til at bringe mit navn, mit rige, frem for hedningerne og konger og Israels børn. Og jeg vil vise, hvor meget han skal lide for mit navns skyld. Så instrumentet Gud bruger her for at brede sit rige ud til Israel og konger osv., det er, at Paulus skal lide. Det sjove er, hvis I og det er det samme, at han skriver her. Hvis I lægger mærke til, hvad Bill Johnson siger, så er det direkte det modsatte. Det er simpelthen direkte det modsatte. Han siger her. Han siger netop, at der ikke skal mangle noget. Han siger, det område, hvor Gud reagerer, det område, hvor intet mangler, er det område, der kaldes Guds rige. Og Guds rige, Gud siger præcis det modsatte til Ananias. Han siger, at Guds rige skal spredes der, hvor at Paulus også kommer til at lide. Så må vi finde ud af, hvad betyder det, at Paulus skal lide? Hvad betyder det? Hvad betyder det? Hvad er det for en lidelse, at Gud snakker om? Det finder vi i 2. Korintherbrev, kapitel 11, vers 23. Det er jeg også, at de kristne tjenere, jeg taler afsindigt, det er altså tjenere, som tjener Herren nu. Jeg overgår dem. Jeg har slidt og slæbt, tit været i fængsel, fået slag i menneske i massevis. Jeg har været i livsfare mange gange. Af jøderne har jeg fået 5 gange 40 slag minus 1. Jeg har fået pisk 3 gange. Jeg er blevet stenet 1 gang. Har lidt skibbrud 3 gange. Jeg har drevet rundt på det åbne hav et helt døgn. Oftest på rejser, far på floder, far blandt røvere, far fra mit eget folk, far fra hedninger, far i byer, far i ørkner, far på havet, far blandt falske brødre. Jeg har arbejdet og slidt, ofte haft søvnløse nætter.
lidt sult og tørst, ofte fastet, døjet kulde og manglede klæder. Manglede klæder! Og læg lige mærke til, at Bill Johnson sagde, at Guds rige var, hvor der ikke manglede noget. Så står der her, hvis jeg skal være stolt, vers 30, vil jeg være stolt af min magtesløshed. Magtesløshed. Det er direkte det modsatte, at han skriver om i denne her bog. Han skriver om, at vi skal reagere. Der er ikke nogen magtesløshed. Han skriver faktisk her, vi er født til at reagere over det skabte, over mørket, at plyndre helvede og establere Jesu herredømme. Ja, det er jo rigtigt nok. Hvor som helst vi går ved at prædike evangeliet om Guds rige, er der, hvor Gud reagerer. Det lyder jo meget godt. Hvis det ikke var, fordi man havde hørt de andre prædikener, hvor han direkte siger det modsatte. Han siger, at verden, at Betel, igennem Chris, han sagde det lige her for et par uger siden, du kan høre hans prædiken, han sagde lige her for et par uger siden, at deres plan er, at verden, at lave en frelsesplan for verden, og folk skal komme til Betel. For at. Og det er også det, Bill Johnson siger her. Skal lige prøve at se her en gang. Hvor var det, han skrev det? Da Adam og Eva fik befaling om at herske over jorden, var de uden sygdom, fattigdom og synd. Nu hvor vi er blevet genindsat i Guds oprindelige plan, skulle vi forvente noget mindre. Det hedder trods alt en bedre pagt. Det er det, han skriver. Men passer det? Hvad er det for en pagt, at Gud har? Hvad er det for en pagt, Gud har? Er det, at vi ikke skulle forvente noget mindre? Da Adam og Eva fik befaling om at herske over, var de uden sygdom, fattigdom og synd? Sandheden er, at det er ikke Bibelen. Det er ikke Bibelen. Tværtimod. Lad os finde ud af, hvorfor det egentlig var, Jesus kom. Var det for, at der ikke skulle være nogen synd? Det finder vi i Johannes evangeliet, kapitel 6. Og det er nemlig rigtig, rigtig godt skriftet til at finde ud af, om Bill Johnson egentlig prædiker Guds ord. Fordi det er det, Jesus snakker om. Han snakker om det til farisæerne, som absolut gerne vil have, hvad Bill Johnson snakker om her. Det var faktisk det, de kom for. De ville gøre Jesus til konge, fordi de gerne ville have, at som Bill Johnson, nu hvor vi er blevet genindsat i Guds oprindelige plan, skulle vi så forvente noget mindre. Det siger Bill Johnson. Og det var absolut det, farisæerne var frustreret over, og jøderne var frustreret over. Hvorfor får vi ikke det? Og så siger Jesus her, han giver hele planen, og det er da dejligt, for så kan vi finde ud af, hvad der er Guds plan, og hvorfor han egentlig kom til jorden. De sagde til ham, Herre, giv os altid det brød. Jesus sagde til dem, for 32, Sandelig, sandelig, siger jeg, Moses gav jeg ikke brødet fra himlen, men min fader giver jeg brødet fra himlen, det sande brød, for Guds brød er det, der kommer ned fra himlen og giver liv til verden. De sagde til ham, Herre, giv os altid det brød. Nu vil de gerne have brød. De vil gerne have det, som Bill Johnson forkynder her. Nu hvor vi er blevet genindsat i Guds oprindelige plan, skulle vi så forvente noget mindre. Det hedder trods alt en bedre pagt. Jeg kan godt fortælle dig, at jøderne ville være fuldkommen enige med Bill Johnson. Men hvad er det, Jesus siger? Jesus sagde til dem, jeg er livets brød. Nå, det andet, de forfattede de ikke en meter af, hvad var. Den, der kommer til mig, skal ikke sulte, og den, der tror på mig, skal aldrig tørste. Men som jeg har sagt til jer, I har set mig og tror ikke. Ja, for de vil gerne have Adams velsignelser. Ingen fattigdom, ingen lidelse. Det var det, de kom for. Og Jesus siger, I har set mig, men I har ikke forstået mig. I tror mig ikke, I ved ikke, hvorfor jeg er kommet. Og så forklarer han det.
hvad faderen giver mig, skal komme til mig. Og den, der kommer til mig, vil jeg aldrig vise bort. For jeg er kommet ned fra himlen. Nu kommer det nemlig, hvorfor han er kommet ned fra himlen, og hvorfor vi kan se, at Bill Johnson er forkert. For jeg er kommet ned fra himlen, ikke for at gøre min egen vilje, men hans vilje, som har sendt mig. Nå, okay. Er Guds vilje, så der ikke skal være nogen sygdom, ingen. Og hans vilje er, at jeg ikke skal miste noget af alt det, han har givet mig, men oprejse det på den yderste dag. For min faders vilje er, at enhver, som ser sønnen og tror på ham, skal have evigt liv, og jeg skal oprejse ham på den yderste dag. Jøderne stod og skumlede over, for fierne havde sagt, ja, det brød, som kommer ned fra himlen. De blev godt nok skuffede, Niels og Monika. Hold da fast, hvor blev de skuffede, mand. Er du brødet? Ej, nu må du godt nok holde op, mand. Det var da ikke det. Vi vil gerne have dig til kongen, fordi vi gerne vil have det brød. Det var da ikke det, vi ville have. Men det var det, der var Guds vilje. Det var det, der var Guds vilje. Se, Jesus snakker overhovedet ikke noget om her, hvis I har tro. Hvis I tror på pagten, og hvis I stoler på Guds ord, så kommer det umulige til at bøje sig for mit navn. Kommer han ikke til at sige noget? Men det er det, Bill Johnson siger. Det er det, han siger i den her bog. Det er det, han siger i den her bog. Han udførte mirakler under et tegn som et menneske med et ret forhold til Gud. Sådan er det overhovedet ikke det, Jesus fokuserer på. Han fokuserer ikke på mirakler. Hvis han havde gjort det, så ville de der have været glade. Men det gjorde han ikke. Er det ikke Jesus, Josefs søn, hvis far og mor vi kender, siger de. Hvordan kan han sige, at jeg er kommet ned fra himlen? Jesus svarede dem, I skal ikke stå og sunge, ingen kan komme til mig, hvis ikke faderen, som har sendt mig, drager ham, og jeg skal oprejse ham på den yderste dag. Jamen det er helt utroligt, det er direkte i modsætning til, hvad Bill Johnson underviser. Det er fuldkommen det modsatte. Altså de er jo sure over, at der ikke er nogen mirakler, og så videre, og så videre, og så videre. Og jeg kan blive ved med, og når vi så snakker om helbredelse, jamen det er overhovedet ikke nævnt her. Og Jesus bliver faktisk ved. Jeres fædre spiste manna i ørkenen, og de døde, men det brød, som kommer ned fra himlen, gør, at den, der spiser af det, ikke dør. Det var Guds plan. Det var Jesus. Det var Jesus, der var Guds plan. Og sammenfatte alt i Kristus. Det er det, der er pagten. Det er trods alt en bedre pagt. Ja, det var da det samme, de sagde her. Det var det samme, de sagde her i Det Nye Testamente, og de var da godt nok sure over, at de ikke fik det. Jesus siger endda et andet sted, også i Johannes evangeliet, at I kom til mig, fordi I fik brød at spise. Så det viser, at det var overhovedet ikke Jesus plan. Det betyder ikke, at han ikke tager sig af os. Men det betyder, at det der med, at Guds rige er, at vi skal være helbredt, og vi skal leve i en verden, hvor der ikke er nogen bekymring, det har Herren allerede modbevist i hundredvis år. Hundredvis år. Det har han simpelthen. Men det er det, Bill Johnson fokuserer på. Det er det, han fokuserer på i den her bog. Og det er derfor, og jeg bliver nødt til at læse det igen, at hele fundamentet for Bill Johnsons undervisning er, det hører med til vores åndelige DNA at hungre efter, at umulighederne omkring os bøjer sig for Jesu navn. Nej. Overhovedet ikke. Hvis det var sandheden, så ville Jesus have sagt noget helt andet til jøderne, end han gjorde i Matthæus 6. Nej, Jesus, han kom for at frelse os. Det var det, han gjorde. Han kom for at frelse os. Og det var faderens plan at sammenfatte alt i Kristus. Det var overhovedet
ikke, at vi skulle have mad og alt det der. Han tager sig af os, som vil gerne velsigne os og det hele, men det er ikke Guds plan. Guds plan er at frelse mennesker. Det er det, der er Guds plan. Og det er der, Bill Johnson går helt galt i byen. Og det kommer til at blive meget værre. Desværre. Lad os gå til det næste, fordi at det er jo ikke, Bill Johnson er jo ikke den eneste. Stort set alle helbredelsesprædikanter kører på den samme teologi, som ikke er sand. Og den baserer sig på 2 ting, eller 2 skrifter, som jeg har tænkt mig at tage op, som viser sig at være forkerte. Det første skriftet, som vi er jo Johannes 14, som er taget ud af en sammenhæng. Og det er det, fordi nu ved vi, hvad Guds plan er, for det siger Jesus til jøderne i Johannes evangeliet kapitel 6, og de er så gale på, om de er ved at stene, om man vil slå ham ihjel, fordi de bliver så sure over, at han siger, at han er livets brød. Og det er også derfor, hvis vi læser i kapitel 14, det er vi jo nødt til at få hele sammenhængen med, for at kunne forstå, hvad det er, Jesus taler om. Og det er altså fra vers 8. Filip sagde til ham, Herre, vis os faderen, og det er nok for os. Jesus sagde til ham, så lang tid har jeg været hos mig, og du kender mig ikke, Filip. Den, der har set mig, har set faderen. Hvordan kan du så sige, vis os faderen? Tror du ikke, jeg er i faderen, og faderen er i mig? De ord, jeg siger til jer, taler jeg ikke af mig selv, men faderen, som bliver i mig, gør sine gerninger. Tro, at jeg er faderen, og faderen er i mig. Hvis ikke, så tro på grund af selve gerningerne. Hvad er det for nogle gerninger, Jesus snakker om? Er det helbredelse? Nej. For det har Jesus allerede sagt i kapitel 6, vers 36, hvad var. Det var, at han skulle bringe folk til Gud. Det var det. Omvend jer for Guds rige er nær. Hvad er Guds rige? Det var Jesus. Og det var, at han skulle dø på korset. Det var det, der var hele planen. Og han skulle oprejses på den yderste dag, når vi modtager ham som frelser. Det var gerningerne. Det var det, Jesus kom for. Ja, han tog også af os, og det gør han alle, og han helbreder også folk. Men Jesus kom for, at vi skulle blive frelst. Og det er de gerninger, han snakker om her. Og det er derfor, han siger, den, der tror mig, i vers 12-13, den, der tror på mig, han skal gøre de gerninger, jeg gør, ja, større gerninger end dem, for jeg går til faderen. Hvad er det for nogle gerninger? Det er at føre mennesker til Jesus. Det er også derfor, at Jesus siger i Matthæus 28, lad os lige gå derhen en gang. Det er så tydeligt, heldigvis, at Bibelen beskriver for os, hvad det er, der er Guds plan. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene i vers 19 til mine disciple. I det I døber dem i Faderens, Søns og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer, og se jer med jer ind til verdens, alle dage ind til verdens ende. Der er ingen helbredelse her. Der er ingen helbredelse. Der er ingen udryddet fattigdom. Det er Betels tjeneste lige for øjeblikket. De vil udrydde. De vil frelse verden. Det var det, Chris sagde her for et par uger siden. Det er det, de vil. De vil lave profetcenter, og det kommer vi til at se senere, er fuldkommen på månen for sit liv. Det er fuldkommen på månen. Og hvad I end beder om, vil jeg gøre, for at faderen må blive herliggjort. Hvad er det, at Jesus forventer, at vi beder ham om? Jamen det siger han jo flere gange. Det er ikke at komme væk fra ham. Det er at gøre faderens vilje. Vi ser det i Johannes evangeliet kapitel 4. Vi ser det i Johannes evangeliet kapitel 4, og jeg tager hele skriften med nu, for at vise, at det er forkert det her. Fra vers 28. Kom og se, mand. Nej, fra vers 31. I mellemtiden sagde disciplene til ham, Rabbi, kom og spis. Men han sagde til dem, jeg har noget at spise, som I ikke kender til. Der sagde disciplene til hinanden, må nogen have givet ham noget at spise. Jesus sagde til dem, min mad er at gøre hans vilje, som han har sendt mig, og fuldføre hans værk. Hvad er det? At føre folk til Kristus. Der er ingen helbredelse, ingen mirakler, ikke noget med fattigdom overhovedet. Siger I ikke 4 måneder tager det endnu, så kommer høsten mere. Siger jeg, luk jeres øjne op, se ud over marken, de er hvide til høsten. Det er Guds plan. Der i kapitel 4 har Herren, Jesus, sagt, den der høster får allerede nu sin løn og samler afgrøde til evigt liv. Så nu ved vi, hvad kapitel 14 handler om.
Og hvad er det, I beder om i mit navn, det vil jeg gøre, for at faderen må blive herliggjort i sønnen? Beder I noget om mit navn, vil jeg gøre det? Hvad er det, vi beder om? At få en løn! Det er det, vi beder om. At få en løn! Og det gør vi ved at høste. Så Jesus siger det. Så vi ved, at Bill Johnson er fuldkommen på afvej. Og det kan vi også se igennem hans prædikener. Tydeligt at se igennem hans prædikener, hvor meget han fokuserer på helbredelse og blive ligesom Jesus. Men han kan ikke gøre det. Det er så tydeligt, at han ikke kan gøre det. Jeg siger ikke, at han ikke har oplevet helbredelser. Jeg siger ikke, at den helbredelse i hendes bog ikke er rigtigt, for der kommer helbredelser. Men lad os lige se på, hvorfor der kommer helbredelser. Det ser vi i Matthæus 11:25. Matthæus 11:25. Kom til mig, alle I, som slider og trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Der er ikke noget med tro her. Der står ikke her, kom til mig, alle I, som har stor tro, og ønsker at se det unaturlige, og jeg vil give jer hvile. Der står der ikke noget. Der står, kom til mig, alle I, som slider, trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag mit åg på jer og lær af mig, for jeg har sagt modig og ydmyg af hjertet. Så skal I finde hvile for jeres sjæle. Ikke for jeres kroppe. Jeres sjæle. For mit åg er godt, og min byrde er let. Og jeg kunne blive ved. Jeg kunne gå til Matthæus evangeliet kapitel 6 og se, hvordan Jesus snakker om at tage sig af vores behov. Han snakker ikke noget om, at vi skal gå ud og helbrede mennesker for, at folk skal blive frelst. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Og så må vi spørge os selv. Bill Johnson bliver ved med at snakke om, at helbredelse er vigtigt. Han har i hele bogen her, hvis du kigger i bogen, så snakker om. Men lad os lige se, hvad Jesus egentlig siger om, hvorfor Helligånden kom til jorden. Var det for at helbrede, så vi kunne... Det kan vi også se. Det ser vi i Johannes evangeliet kapitel 16. For går jeg ikke bort ved Helligånden, eller talsmanden, det er jo Helligånden, ikke komme til jer. Men når jeg går derfra, vil jeg sende ham til jer. Og så fortæller Jesus så, hvad der skal ske. Hvad er hovedformålet med, at Helligånden kommer? Der står her. Og når han kommer, skal han overbevise verden om synd og om retfærdighed og om dom. Om synd, at de ikke tror på mig. Om retfærdighed, at jeg går til faderen, og I ser mig ikke længere. Om dom, at denne verdens fyrste er dømt. Der står intet om helbredelse. Intet om helbredelse. Intet. Og det er ikke helbredelse, som han påstår i den her bog, at helbredelse vil få mennesker til at blive ført til Kristus. Og det er helt tydeligt, som jeg også vil vise dig senere, at det er hans mål. At lave helbredelser og profetier, så folk vil komme til Jesus. Men det er bare ikke der, Helligånden kommer. Helligånden kommer for at få os i syndenød. Det er helt anderledes. Syndenød, så vi kan blive frelst. Og for at vide, at denne her verden er dømt. Så nej, Jesus kommer ikke. Og der går han helt galt i byen. Han går simpelthen helt galt i byen. Så det er der, jeg kommer til Jesus. Det har intet med min tro at gøre. Men lad os fokusere på troen, fordi der er ikke noget bedre, hvis du vil vide, hvad en mand tror på, end hans egen bøn til Gud. Og den er også her, i den her bog. Og den vil jeg bede nu, for jeg vil simpelthen fortælle dig, at den viser, hvor forkert han er på den. Hvordan han er gået helt galt i byen. Og for at gøre det, så bliver jeg nødt til at læse hele historien, fordi Gud han møder den her mand, han helbreder ham, og Gud helbreder os alle sammen. Han er med os alle sammen, og jeg kan ikke fortælle, hvor mange mirakler han ikke har gjort i mit liv. Men det har intet med min tro at gøre. Det har det simpelthen ikke. Jeg er et Guds barn, jeg kommer til Gud, Herren virker, når han ser mine behov, og når jeg beder til ham. Men det har ikke noget med at gøre, om jeg har stor eller lille tro, for jeg aner ikke, det aner du heller ikke. Hvordan kan du vise, om du har stor eller lille tro? Det er kun Jesus, der ved det. Men når Jesus snakker om en lille tro og en stor tro, så gælder det om at sætte vores tillid til ham. Det er derfor, Jesus siger. Jesus sagde til disciplene med stormen, at de havde en lille tro. Fordi de ikke vækkede ham op og bad ham om at få den der storm til at gå væk. Det var derfor. Tro kommer
om at have tillid til Jesus. Det er ikke noget med, at jeg kan gå og gøre en masse ting og komme til at flytte bjerge. Nej, jeg er ledt af Helligånden. Så jeg kan kun gøre, hvad Herren siger, som et Guds barn. Men lad os læse den her historie fra Bill Johnson, for den beviser meget godt, hvad det er, han tror på. Og nu er vi altså på side 40 i den her Komme dit rige. Den samme kollision mellem lys og mørke sker, når syge bliver helbredt. Walter har haft 2 slagtilfælde det foregående år, som havde gjort, at han ingen følelse havde i sin højre krop. Han viste mig et slet brændsår, han havde på armen, fordi han ikke havde mærket ilden. Overbevisningen begyndte at brænde i mit hjerte. Og her kommer virkelig noget, du skal holde øje med. Overbevisningen begyndte at brænde i mit hjerte. Overbevisningen er et af de ord, der beskriver, at troen er til stede. Falsk. Falsk. Og det er faktisk, jeg er glad, at han skrev det, fordi så nu forstår jeg, hvorfor han har alle de sindssyge profetier i hans kirke. Det er sådan, at de direkte siger, at folk profeterer på toilettet. Men når du hører de der profetier, så er de altså bare mærkelige. Jamen det er de altså. Du skal blive en kendt opfinder, men der er ikke noget Guds ord. Det har ingen forbindelse til Guds plan om at frelse folk, eller noget som helst. Og så får de sådan et ord. Men jeg ved godt, hvor de får sådan et ord. Fordi det er undervist af Bill Johnson her. Han viste mig, overbevisningen begynder at brænde i mit hjerte. Overbevisningen er et af de ord, der beskriver, at troen er til stede. Nej, er det nej. Tro ser vi i Romerne 10:17. Troen kommer af det, der høres, og det, der høres, kommer af Kristi ord. Så troen kommer ikke af nogen overbevisning, og det er der, at Betel går galt i byen. Virkelig galt i byen. Virkelig galt i byen. Fordi når de begynder at undervise, at en overbevisning er Guds vilje, og at det er Kristi ord, så kan du virkelig gå galt i byen. Og det er også derfor, jeg tror, det bliver værre. Det er derfor, jeg overhovedet har den her undervisning. Jeg tror, det bliver værre. Jeg beder om, det ikke gør det. Jeg beder om, de omvender sig. Men det er derfor, jeg tror, det bliver værre. For det er ikke en overbevisning. Det er Kristi ord. Det er Kristi ord, der gør, om vi bliver frelst. Det er det. Og det er derfor, at når du hører profetier i Betel, så er der ikke noget Guds ord. For de er blevet undervist. Og det ser vi nemlig også, når vi fortsætter det her. Så begynder det pludselig at gå op for os, hvor han er gået galt i byen. For så står der, mens Walter stadig ikke talte, lagde jeg hånden på hans skulder og begyndte at bede for ham. Jeg måtte gøre det hurtigt, for jeg var blevet bevidst om Guds nærvær, hvor der ingen følelseshed findes, og jeg ønsker at blive mere bevidst om, hvor alvorlig hans problem var. Det er ret vigtigt. Det er hele teologien i Bill Johnsons undervisning. Han siger, for jeg var blevet bevidst om Guds nærvær, hvor der ingen følelseshed findes. Så det han siger er, at Guds nærvær, Guds rige, det er simpelthen en følelse af, at Bill Johnson ved, at der ikke nogen følelsesløshed er i hans arm. Og den overbevisning, som han så har fået, at Guds rige er det, at der ikke er nogen følelse, den må han blive ved med at have i sin følelse, for at kunne gøre mirakler. Det er det, han tror. Og det er også derfor, hans bøn bliver efter den tro. For der står her, min bøn lød sådan cirka. For det var din idé. Du befalede os at bede om, at tingene her skulle være, som de er i himlen. Og jeg ved, at der ikke er nogen følelsesløshed der. Så det burde der heller ikke være her. Så jeg befaler i Jesu navn, at nerverne blev levende. Jeg befaler fuld genoprettelse i hans krop. Kort efter, jeg begyndte at bede, fortalte Walter mig, at han kunne føle min hånd på skulderen, og med sin højre hånd kunne han mærke stoffet af min skjorte. Guds verden kolliderede med følelsesløsheden, og følelsesløsheden tabte. Troen er nøglen til at opdage den usynlige verdens overordnede natur. Er det her rigtigt, hvad han skriver?
Det må vi jo så gå til Bibelen. Lad os først se hans bøn. Er den rigtig? For han skriver, for det var din idé, du befalede, at bede om, at tingene her skulle være, som de er i himlen. Ja, det er sandt. Lad os gå til Matthæus evangeliet, kapitel 6. Matthæus kapitel 6, for at se, om det er sandt. Er det sandt, det han siger? Og nu er jeg jo Hans. Det var fordi, vi lige var der før. Johannes kapitel 6. Derfor skal I bede således. Vor Fader, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Der står intet om, hvad han skriver. Lad os lige gå tilbage og se, hvad det var, han bad om. For det var din idé, du befalede os, at tingene skulle være, som de er i himlen. Nej, han gjorde det. Det har han aldrig nogensinde befalet. Det står der overhovedet ikke her. Der står, helligt blive dit navn, komme dit rige. Hvad er Guds rige? Det er Jesus. Det står i Efeserne, det kan jeg godt læse. I Efeserne kapitel 1, vers 9. Hvad er Guds rige? Det er Efeserne kapitel 1, vers 9. Hvor der står, i ham har vi forløsning ved hans blod. Det er jo altså Guds rige. Omvendt jer for Guds rige er nær. Tilgivelse for vores synder ved Guds rige noget. Ved Guds rige noget. Den gav han os i rigt mål med visdom og indsigt ved at lade os kende sin viljes hemmelighed ud fra den gode beslutning, han selv havde forudfattet om den frelsesplan for tidernes fylde, at sammenfatte alt i Kristus, både det himmelske og det jordiske. I ham har vi også fået del i arven, vi som var forudbestemt dertil ved Guds beslutning. Det er Guds rige. Det er Guds rige, og det bliver ved. Den kører hele vejen ned. Det er faktisk Guds salvelse, eller God's grace, der er beslutningen for hele det hele. Det er også derfor, at han går fuldkommen galt i byen, når han skriver om, at vi skal reagere. Han glemmer, at da Adam og Eva reagerede, gik det galt. Men da Gud reagerede, og de var hans børn, så gik det godt. Så det er ikke os, der skal reagere. Det er Jesus, der skal reagere. Vi skal ikke reagere. Vi reagerer sammen med Jesus. Jeg er korsfæstet med Kristus. Jeg lever ikke længere selv, men Kristus lever i mig. Det er fuldkommen vigtigt, det her. For han har fuldkommen misforstået det hele. Det har han simpelthen. Fuldkommen misforstået det hele. Så Guds vilje er ikke, at himlen og jorden skal være ens. Overhovedet ikke. Det er at sammenfatte alt i Kristus her på jorden, sådan at vi kan vinde mennesker for Jesus. Det er det, der er Guds plan. Og det er der, det går helt galt for ham. Ja, kom til. Nu kommer jeg til at lukke den. Nu skal jeg lige finde det igen, hvor det var, han sagde det der. Fordi det går helt galt for ham. Ja. Så det befalede Gud ikke. Og jeg ved ikke, om der er... Og så siger han så, at du befalede, at tingene skulle være, som det er i himlen. Og jeg ved, der ikke er nogen følelsesløshed der. Men det er jo ikke noget med. Det er ikke Guds vilje overhovedet. Han er helt væk fra Guds vilje, altså. For Guds vilje er ikke at bringe himlen ned på jorden. Guds vilje er at tage os ud på jorden og skabe en ny himmel og en ny jord. Det er det, der er Guds vilje. Lad os se, hvad Peter skriver i 1. Peter brev, kapitel 3. Jeg tror, det er 1. Peters brev. Lad os se det her. Men Herrens dag vil komme som en tyv, og der vil himlen forgå med et brag, jeg er i vers 10. Og elementer vil brænde op, og jorden og alt det menneskeskabte på den vil vise sig, som det er. Da nu alle disse ting må gå i opløsning, hvor herlig og gudfrygtigt bør vi da ikke leve. Mens I venter, jeg fremskynder Guds dags komme, da himlene skal gå op i lurer, og elementerne skal komme i brand og smelte. Men efter hans løfte venter vi nye himle og en ny jord, hvor retfærdighed bor.
Så det passer overhovedet ikke. Altså hans bøn er helt forkert. Fuldkommen forkert. Den er ikke engang bibelsk. Men nu forstår vi, hvad det er, der foregår. Det gjorde jeg ikke før. Hvis jeg ikke havde foretaget det her studie, ville jeg ikke have anet, hvad det var. Jeg fattede ikke mener, da jeg hørte det der. De har lige haft en konference, der hed Himlen komme, eller sådan noget. Hvor jeg hørte, og jeg må indrømme, jeg stoppede med at høre det, efter jeg så hende der damen lave en profeti til en eller anden mand. Det var meget godt, hun gav en gave, men så begyndte hun at profetere over ham, og jeg tænkte bare, der var ikke noget Guds ord. Der var ikke noget. Det var noget om, man skulle blive en opfinder eller et eller andet. Og hun sagde, nu skal du nok få dit ord, som om det var et eller andet betydningsfuldt. Så tænkte jeg, okay, nu bliver Jesus herliggjort. Det gjorde han overhovedet ikke. Det var hende, der profeterede et ord. Og hvorfor gjorde hun det? Fordi hun har lært af Bill Johnson, at det er en overbevisning om, at Guds rige er basically det perfekte, hvor man aldrig mangler noget. Det er Guds rige. Det er det, hun har lært, og det har hun lært fra den her bog. Men det er ikke sandt. Fordi Peter går direkte imod det. Så vi ser gang på gang, at Bill Johnson er direkte imod Guds ord. Han forkynder direkte imod Guds ord. Først forkynder han, at Guds rige er der, hvor der ikke mangler noget. Hvor vi så ser, at Gud siger i Apostlenes Gerninger, at det er direkte det modsatte. Guds rige bliver forkyndt der, hvor der mangler noget, fordi Paulus kommer til at lide. Han mangler tøj og kulde. Han fryser, der mangler varer, der mangler det hele. Og alle disciplene dør. Alle disciplene dør. Og kommer i fængsel og bliver saget over, og dit og dut og dat. Det er det, der kommer til at ske. Så det er direkte i modsætning til, hvad Gud siger. Det betyder ikke, at Gud ikke er med os. Det betyder ikke, at han ikke helbreder os. Det betyder overhovedet ikke noget af det. Men det er udgangspunktet, der er fuldkommen forkert, og det har det været i årevis, og det er altså ikke Bill Johnsons skyld. Det har været sådan i 30 år. I alle de år, jeg har levet, har det været sådan. Man skulle gå op, og hvis du havde tro, så blev det helbredt. Det er noget fis i nordlygte. Altså. Ja, du skal have tro på, at Jesus er der, men det er jo derfor, du går op for at blive helbredt. Altså. Ellers skal du ikke have noget tro. Du skal bare komme til Jesus, som du er. Og det ved I jo også selv, Niels og Monica. I ved det jo selv. Hvor meget er I ikke velsignet nu? I har en lejlighed. I har jobs. Jeg så lige en dejlig video med jer, hvor I spiser is. Og Christina var så glad, hun havde sat den ud. Hun havde sendt den ud på Facebook. Den der video med, I sidder og spiser is. Så det er jo falsk, det her. Og det er fordi, det er falsk, at det hele bliver falsk. Og det er der, det godt nok bliver farligt, altså. For hvis det bliver en overbevisning, der skal til at fortælle dig om Guds rige er nær, så bliver det godt nok farligt. For så kan alle profetere, hvis de bare tror det. Så det kan vi altså se her, at han er gået fuldkommen galt i byen, altså. Fuldkommen galt i byen. Og så skriver han så her, troen er nøglen til at opløse den usynlige verdens overordnede natur. Det er Guds gave i vores indre, som vi må afdække. Nej, det er ikke Guds gave. Guds gave er, at vi bliver frelst, og at vi får vores daglige behov dækket. Det kan godt være, at vi får mere, og bliver velsignet mere for vores arbejde. Det kan godt være, når vi arbejder, at Gud så velsigner. Men så vil han have, at vi skal dele det ud, og hjælpe andre, som ikke har så meget. Det er jo det, han gerne vil have, at vi gør. Jeg har ingenting overhovedet. Jeg kan lige så godt sige, at jeg har ingenting overhovedet. Jeg lever på Guds nåde. Det gør jeg. Jeg er handicappet. Jeg er blevet nødt til at tage baclofen, fordi jeg har smerter. Jeg ved, at Gud helbreder mig. Det ved jeg absolut, han gør. Men jeg ved også, at Monica er syg. Og jeg ved, at hun har mere tro, end jeg har. Men det har hun jo. Og hun er heller ikke helbredt. Hun må gerne have en dejlig seng, hvis jeg godt kan forstå, fordi jeg har også smerter. Men det er bare det, jeg mener. Og det er jo ikke noget med, at nu har I været missionærer, for eksempel, i Argentina i 20 år, og virkelig gået igennem lidelser, altså for at forkynde Guds ord. Men Cassie, som er læge, eller Helge, som er læge, eller jeg kan nævne nogle andre
Denzel Washington, jeg tror han er kristen. Altså alle de der rige mennesker, det er jo ikke sådan, at Gud elsker dem mere, end elsker jer. Langt fra. Der er forskellige plan, og vi når frem til målet, og så må vi se, når vi når frem til målet, om vi har gjort det her, han ønskede af os. Men det er jo ikke det samme. Jeg har været syg nu i 47 år. Kunne jeg finde på at bebrejde Gud, fordi jeg har været syg i 47 år? Nej. Men jeg er glad for, at jeg har fundet ud af sandheden. Og sandheden er, at det her, det er falsk. Og Jens Garnfeldt, det vil jeg også lige tage med. Jens Garnfeldt, han prædikede her den anden dag. Og det var i Markus evangeliet, og der kan vi se det samme. Lad os lige tage den med, fordi den er utrolig vigtig. Og den er falsk også. Lad os tage den. Den er i Markus evangeliet kapitel 9, hvor vi ser i vers 20. Så bragte de ham hen til Jesus, men da ånden så ham, red og slid den straks i drengen, så han faldt om på jorden og lå og frådede og vred sig. Jesus spurgte hans far, hvor lang tid han haft det sådan, han svarede, fra han var barn, og den er mange gange kastet ham i både ild og vand for at gøre det af med ham. Og så kommer hele essensen af den her historie, som er fuldkommen taget ud af proportioner i helbredelsesteologien. Fuldkommen. Så siger han, men hvis du kan gøre noget, så forbarm dig over os og hjælp os. Jesus sagde, hvis du kan. De ændrer det der, hvis du kan, til at han snakker til manden, hvis han kan gøre noget. Det er da ikke ham, man snakker til. Han snakker det til sig selv. Han siger, hvis du kan, og så nævner han sig selv. Det vil være det samme, som hvis du sagde, jamen Johannes, skal du læse den bog der? Hvis du kan læse den bog der, så må du godt læse den for mig. Og så siger jeg, hvis du kan, selvfølgelig kan jeg da læse den bog. Det vil være det samme. Det er præcis det, der sker her. Han siger, hvis du kan, siger Jesus om ham selv, ikke om manden. Alt er muligt for den, der tror. Alt er muligt for den, som kommer til Jesus. Hvordan ved jeg det? Fordi tro kommer af det, som høres, og det, som høres, kommer af Kristi ord. Så det er ikke noget med manden at gøre. Overhovedet. Og det ved vi godt, fordi vi ved, at Paulus var syg. Far var syg, inden han døde. Åge var syg. Petra, mormors søster var syg, hun lå ude i en lade og havde tuberkulose, og hun så engle kom og hentede ham. Morfar var syg, han havde kæmpe smerter i sine ben, og Jesus kom og hentede ham. Det sagde han selv til Åge, nu ser jeg, at Jesus kom og hentede mig. Alle dem der troede på Jesus, og de blev ikke helbredt. Ja, det gjorde de så, fordi de blev helbredt i himlen. Det gjorde de, fordi det siger Bibelen også. Det ser vi så i Johannes åbenbaring kapitel 22. Der står her i vers 3. I midten, med gaden på den ene side og floden på den anden, står livets træ, som bærer frugt 12 gange hver måned, giver det frugt, og træets blade tjener til lægedom for folkeslagene. Folkeslagene er alle mennesker på jorden. Så når far er i himlen nu, så når han kigger på livets træ, så ved han, at Gud helbredte ham fra en sygdom. Og det var et ufatteligt beskidt sår på hans fod. Og det var det, der virkelig var smerte for ham til allersidst. Og jeg kan huske, at jeg gik ud til sygeplejerskerne, jeg tror det var om torsdagen, for at finde en, der kunne gøre noget ved det der sår der. Men der var ikke nogen, der kunne gøre noget, men det kunne Jesus. Fredag kl. 12 var han hjemme hos ham. Så det er falsk, det her. Clark spurgte, hvor meget jeg tror på, er om Bill Johnson er kristen eller ikke kristen. Jeg tror, han er kristen, men jeg tror, han er virkelig, virkelig, virkelig langt væk fra Gud. Og det kommer sig af, at han længes efter den overnaturlige verden. Prøv at høre her. Nu skal jeg læse jer et citat fra en bog, som Bill Johnson selv har skrevet. Sammen med han skrev et kapitel, Bill Johnson. Han skrev i den. Hans kone var medforfatter på bogen, og jeg tror, det er derfor, hans kone døde. For jeg tror simpelthen, hun ville komme væk fra Jesus.
Det er der i hvert fald en chance for. The Physics of Heaven, så hedder den. Og her skriver jeg medforfatteren: Over the past 10 years, I've had the desire to bridge the gap between Christianity and the discoveries of quantum physics, as well as discover God's truth, hidden in quantum mysticism and the New Age. So I recently co-authored this book, The Physics of Heaven. Og så vidt jeg har forstået, så var det Bill Johnsons sekretær. Det er altså ikke noget, vi kan lave sjov med det her. Det er ramme alvor. Og det er også derfor, jeg siger det ikke, fordi jeg skal til at belære jer om noget. Jeg siger det for at advare. Og ikke så meget dig og Monika, for I kender jeres Bibel, men mere de unge, som ikke gør. Altså, hvor meget kender Christina sin Bibel? Hvor meget kan hun sige om, hvad er kristendom, og hvad er ikke kristendom? Hvilken profeti er for Gud, og hvilken er ikke er? Det er ufattelig svært for de unge, fordi de læser ikke Bibelen særlig meget. Så det er derfor, vi må sige vagt i gevær. Og sørge for at sende vores børn ind de rigtige steder. Og jeg ved ikke, om der er nogen, hvordan de kirkerne er. Altså, vi har 2 skåle i den moderne kirke. Nu vi har mirakelkirkerne, som prøver at få folk ind via mirakler. Og så har vi den verdslige kirke, som prøver at få folk ind via Kasper Christensen og andre verdslige personer. Men begge 2 er gået for langt til den ene og den anden side. Den verdslige kirke siger, som Elise, du må ikke sige noget, jeg må ikke sige noget til Martin, jeg må ikke sige noget til nogen, om de er kristne eller ikke er kristne, for så dømmer jeg dem. Det er fuldkommen skørt. Og jeg har faktisk konsulteret eksperterne, og det har mor også. Vi har fundet ud af, at man kan sagtens sige, at folk ikke er kristne, uden overhovedet at dømme noget som helst, for man dømmer ingenting. Det betyder bare, at man siger, om de er en efterfølger af Kristus. Man er ikke dømt, fordi det kan man jo ikke, man ved ikke, hvad Gud. Men man kan godt sige det, og det gør man, fordi vi ønsker, at vores børn skal se et eksempel af, hvad en kristen er. Det er simpelthen det. Nu har jeg givet jer den her undervisning, for jeg tror, den er vigtig. For Bill Johnson har ufattelig meget magt. Der er 2 præster i USA, der har ekstrem magt nu lige for øjeblikket. Den ene er Bill Johnson, og den anden er Kenneth Copeland. Det er dem, der sidder og styrer det hele. Eller har ufattelig meget magt. Jeg beder til, at Bill Johnson må blive frelst. Jeg tror allerede, han er frelst, men jeg tror, han er så langt væk, at hvis han ikke kommer tilbage nu, altså nu har Assembly of God, de har jo så lige taget den her bog, Physics of Heaven, op, og den har de så trukket sig tilbage. Den er fjernet fra Betel, så det er jo positivt. Men vi har ikke hørt noget om, at han er gået ud i nyhederne og taget afstand fra den bog, og det er meget, meget sørgeligt. Fordi det kunne han jo bare have gjort, og sagt, den der bog skal I ikke have noget med, og du kan stadigvæk købe den på Amazon. Så det er meget, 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 meget tragisk. Men det virker som om, hver gang, at der er nogen, der kommer til Bill Johnson og siger noget, så korrigerer han det, men det kører stadigvæk. Sådan virker det til. Men jeg skal ikke dømme ham, og jeg dømmer ham heller ikke. Jeg bliver nødt til at prøve ånderne, og jeg bliver nødt til at sige, at den her helbredelsesteologi, som vi har haft de sidste 30 år, den holder ikke en meter, for at sige livet. Og det har gjort, at folk er kommet frem til helbredelsesmøder og gået grædefærdigt bort. Og aldrig fået nogen forklaring. Og jeg gik jo frem her. Nu, jeg er glad for at have fået den her undervisning, for nu har jeg forstået, hvordan det fungerer. Jeg gik jo frem til hvad var det, han hed ham der? Fra åndernes magt. Ham gik jeg frem til. Og han sagde, at jeg var helbredt. Og jeg gik altså også ked af det. Jeg var virkelig, indtil jeg fandt ud af, at det passede overhovedet ikke. Det passede ikke. Fordi det, du kan se i Bibelen, det er, når der sker helbredelse, så sker de altså med det samme. Der er ikke nogen, der går sådan i uvidenhed i flere måneder, uden at vide, om de er blevet helbredt eller ej. Det betyder ikke, at du ikke kan blive helbredt over længere tid. Det betyder det overhovedet ikke. Vi skal have vores tillid til Gud, og han tager sig af vores behov. Det står der i Matthæus 6:33. Søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt andet gives dig i tilgift. Men der står ikke, at det skal komme lige nu og her. Og der står ikke noget om, at du skal have en eller anden tro. Stor tro, så kommer det til at ske hurtigt. Det er rigtigt, hvis du søger Guds ord dagligt, så bliver du forvandlet. For det er der,
For Bibelen siger, at vi skal ikke leve af brød alene, men hver ord, som udgår af Guds mund. Så det er rigtigt. Og så kommer mirakler til at ske i vores liv. Det er helt sikkert. Men der er ikke noget med, at jeg skal gå og være bekymret. Fordi har jeg nu den rette tro, og går jeg nu til den rigtige mand, osv. osv. Og det er det, der har været problemet i den her helbredelsesteologi alt for længe. Det er, at man har gået ud og forkyndt, at Jesus helbreder alle, og det var hans mål, og alt sygdom og alt fattigdom, og det hele skulle bare væk. Og hvis du ikke oplever det, så er det fordi, du ikke har nok tro. Det passer bare ikke. Og det er der, at den her bog går fuldkommen ved siden af. Og det er faktisk nemt at bevise, at det Gud siger, og det Bill Johnson siger, de kører fuldkommen ved siden af hinanden. Og det er ærgerligt, for der er mange ting i den her bog, som faktisk er gode, hvor man fortæller om, at folk skal frelses, og vi lever i de sidste tider, og det er også derfor, man ikke fatter, hvordan kan du tale med to tunger, Bill Johnson? På den ene måde siger du, at Jesus kommer snart, og på den anden måde siger du, at du skal frelse verden via, at folk kommer, og så videre. Du skal have profetcentre og dit og dut og dat, som Bibelen ikke snakker noget om. Vi skal bare have Guds kirke. Vi skal ikke have nogen profetcentre, eller tænketanke, eller hvad det er, de snakker om. Men det er jo fordi, de har den der overbevisning om, at hvis du har en overbevisning, så kommer Guds rige. Og det er jo ikke rigtigt. Det er Guds ord. Og det er derfor, du hører profetier fra Betel, som overhovedet ikke har noget med Guds ord at gøre. Hvor du bare tænker, jamen, hvad er det med Guds ord at gøre? Så det er simpelthen det. Og så må vi bare bede om, at Bill Johnson og alle i den kirke kommer til Gud. Men vi må også være opmærksom på, at det bliver værre. Bill Johnson eller ikke Bill Johnson. Andrew Wommack og uden Andrew Wommack. Vi må bede om, at alle de der forkyndere bliver ved Gud. Men det bliver værre. Den der mirakelkirke, denne her helbredelsesteologi, kommer til at blive meget værre. Også når antikrist kommer, og der kommer til at ske helbredelser. Med en overbevisning om, at Guds rige er nær. Hvor det bare ikke er Guds rige, men det er djævlen. Og det er derfor, jeg føler mig forpligtet til at sige det her, uanset om I har hørt på det eller ej. Det håber jeg, I har. Men hvis I ikke har, så har jeg stadigvæk sagt det og advaret. For jeg tror virkelig, det er farligt. Vi må have Guds ord, vi må stole på Jesus, det var det, Jesus ville have, vi skulle gøre. Og hvis vi bliver helbredt, så giver vi Herren af Jesus æren, men det er kun Jesus, der får æren. Det er ikke os. Vi er bare Guds børn. Og ja, vi skal reagere med Kristus. Vi skal ikke selv reagere. Vi skal reagere med Kristus, og vi kan reagere med Kristus også her på jorden. For Jesus lever i os. Jeg er korsfæstet med Kristus. Jeg lever ikke længere selv, men Kristus lever i mig. Så det er Kristus, der reagerer. Ikke mig. Jeg er bare et Guds barn. Og det vigtige er at sige det, fordi hver gang der sker noget i vores liv, også i mit eget, så kommer folk og tror, man har en eller anden speciel nådegave. Og der har det bare sådan, jeg er et Guds barn. Så jeg prøver at gøre det, Gud siger til mig. Men det betyder ikke, at jeg kan gøre det i morgen. Det er ikke en gave, hvor jeg bare kan... Og det er det, der er problemet ved den her helbredelsesteologi. At folk tror, hvis du har stor tro, så kan du gøre en masse ting. Nej. Du kan have tro i dag, men ikke have nogen tro i morgen, fordi Herrens vilje er noget andet. Så vi må bare stole på Gud, om at Gud bliver herliggjort. Og selvom vi ikke ser det, selvom jeg ikke har set min helbredelse, selvom jeg tager baclofen og har smerter, og ved ikke, hvor længe jeg skal leve, for at være helt ærlig. Jeg tror ikke, jeg kommer til at leve længe med den her sygdom. Den er allerede begyndt at sprede sig nu. Jeg tror på, at jeg kan blive helbredt, hvis Herren ønsker at helbrede mig her på jorden. Ja, det tror jeg. Men hvis han ikke gør, så dør jeg altså. Og skal hjem til Jesus. Og sådan er det. Det kan jeg ikke gøre noget med. Men jeg må sætte min lid til Herren. Jeg kan ikke sætte min lid til, at vi skal leve i en præhistorisk Adam og Eva-verden her på jorden, for det skal vi ikke. Det er ikke det, pagten siger. Pagten siger, at alt skal sammenfattes i Kristus, og vi skal have folk frelst. Og så skal vi hjem til Jesus, og alt andet forgår, som Peter siger. Så jeg håber, I har fået noget ud af det. Jeg håber, I er blevet velsignet af det. Jeg håber, Herren velsigner jer. Det er en glæde at se, at I har fået lejligheden og job og det hele. Og jeg håber da også, I får penge til nu, og kom over og besøg os i USA. Kærlige hilsner, Johannes.